Er der nogen, der synes, det har været sjovt at være til spejder i aften? Ja! Perfekt. Jeg hedder Anders Barlebo. Nu har jeg lige været til spejder, og der hedder jeg Granoral. Jeg er juniorleder her for en flok juniorspejder på omkring 25 juniorspejder har vi i Søndermarken Gruppen. Vi har fået lov at bruge Søndermarken Natur- og Fritidshytte til vores spejderaktiviteter, og det er vi rigtig, rigtig glade for. Vi flyttede ind i hytten for et halvt års tid siden, og den er blevet sponsoreret, eller den er blevet betalt, at den dannede Peter Andelsfonden, der hjulpet os med penge til. Hytten er nogle super fysiske rammer for det, vi laver. Den ligger tæt op ad Søndermarken, som er sådan en park midt på Frederiksberg. Udover at vi kan tumle rundt i Søndermarken, så har vi nogle gode indendørs og udendørs områder, hvor vi kan lave spejderarbejde og hygge os med spejderne. Og fordi vi har nogle rigtig gode indendørs og udendørs rammer lige her omkring hytten, hvor vi kan tumle rundt med spejderne. Udover at det er nogle gode fysiske rammer, så er det også nogle rigtig, rigtig pæne rammer, æstetiske dejlige rammer, som indgår i naturen på en virkelig fin og harmonisk måde. Og det gør det jo nemmere, og det gør det mere attraktivt at være spejder også i Søndermarken. Og vi har jo så stor tilgang nu i spejdergruppen, at vi faktisk har lange ventelister. Vi ikke rigtig kan få alle de spejder ind, vi gerne vil, men de spejder, vi kan få ind, de er i hvert fald rigtig glade for at være her.